Jeg skal lige, jeg låner lige den her. Guys. Altså hvad? Let's go, bro. Jeg har bedt dig brief. Og nu bliver jeg spotter her. Oh my god! That guy's so far! Guys! I'm beating Slaughterhouse! Oh, I'm so far. Nej, det skal beat Psycho. Oh my god! I beat Slaughterhouse! Oh my god, I beat Slaughterhouse! I beat Slaughterhouse! No, I beat Slaughterhouse! I beat Slaughterhouse! Hvordan uploader jeg det nu? Upload, det var... Hvad fanden var det nu, jeg skulle trykke på? Nå, hvad for en knap var det nu, jeg skulle trykke på? Nej. Oh my god, I beat Slaughterhouse. Hvad for en knap var det nu, jeg skulle trykke på? For upload. Do you know that? How to upload? Jeg har glemt det. No. Du kan stadig se mig. Videoen er stadig i gang. Hvor er nu, man uploader den her? Når jeg trykker ikke sådan på min profil eller sådan noget. For at uploade den. Hvad? Det er den. Nej, det skal ikke være privat. Offentlig. How to upload? I forgot again. I'm stupid. Det gør jeg lige snart. I got a monkey brain. Nej, my video stadig kører. Okay, will I still remember how to upload? Guys, jeg bliver Slaughterhouse. Kan du huske, hvordan man uploader? Kan du huske, Oh my god. Kan du huske, hvordan man uploader? Guys, skal I godt lige tisse, mens jeg lige bliver Slaughterhouse? Kom nu.